Cabrasyre, hvad fanden siger du? Prøv at udtale Cabrasonne på svensk. Skal vi smage syre? Ja, han kommer kun ind for at vise en skins, fucking homo. Siger dig, eller siger du? Vi skal have noget syre nu. Kom så, vi skal drikke noget syre. Vi drikker fandme noget syre nu. Hård syre og trampefødder. Sådan gør vi. Du lyder ligesom Kosa. Kosa. Det lyder lidt ligesom en sovs. Han havde sin AVP på OB-skins. Fuck, hvor er det klamt, dig der er Tombia, der du sætter bare din skins af på OB-skins, og så tager dem tilbage igen for at vise, du har den. Det er kraftigt. Min mor kom lige med en fucking lion bar. Hallo, er det ikke lidt klamt, at han tager sin skins ind på OB-skins, og så tager han dem tilbage igen, bare for at vise, at han har det? Ja, men hvor fanden fyre unger? Jeg kan ikke se, hvad man får ud af det. Det er sgu da ikke det er sådan... Hvad skal jeg lige for Tornbjerg? Det er en Tornbjerg. fin lille AG, du har der. Det er fordi... Nej, han gør det kun for at vise, at han har den. Hvad sker Så sætter den på OB-skins. Ja, men fyre på din Jeg her. den der mikrofon ud af røven. Nej. Du er sådan en dealer. Det vil han sikkert godt. Er du Ja. Stop, du larmer mega meget. Ja. Hallo? Hallo? I larmer seriøst mega Det meget. gør du sgu da også, mand. Lorto. Hallo, hvis du spiller... Hold din kæft, mand. Det er for hårdt. Fuck, det er fedt, det her. Kan så. Ja, unger, hold din her. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Nej, det sagde hun også i går. Shut the fuck up, Ja, fyre unger. nej. Du kan godt lide det, når jeg siger noget til dig. Du kan fandme lide det, lide din lille andet. Shut the fuck up. Yes, Shut the fuck up. Hold din Yes, kæft, mand. daddy, please. Fucking bøsserøv. Hvad vil jeg lige falde ud over? Det var Danny. Det var træls, hvad givet? Fucking homo. mig? Danny faldt sgu ud over. Der røg sgu lige. Ja, det var træls. Det er bare fordi, han godt Hvad lide er at din, hvor valve fuck du egentlig bøsser, du er, mand? Hvad med bøsse? Jeg er klar til et jumpshot med Hvad LP. så, Wombat? Fuck, din grimme kniv, den Nej, der. jumpshot. Fyre unger. Der blev ikke noget jumpshot i dag. Wombat, what the fuck? Hvad? Den der kniv der, det er sgu da også sådan en der med fuck mange af de der ting. Jeg har 6 knive, har noget du ved? Giv mig en. Jeg har 6 knive, så jeg skal bare spille med dem lidt alle sammen. Ja, jeg vil gerne låne en. Må du ikke. Ja, må jeg vil gerne også hoppe gerne herned, låne hvis du har en. lyst. Så er du fandme også nær, mand. Jeg vil gerne låne en 2 minutter. Ja. Hvad fuck vil du hedder Patrick? Jeg har været inde og kigge på din Steam, hallo. Hallo. Gå ind og kig på min Steam og se hvad jeg hedder. Jeg har ikke lyst. Jo. Okay, så det er om 2-3-20 Spoiler alert, minutter. det starter med C. Christian. Kasper. Kasper. Du hedder Kasper. Du hedder Christoffer. Du er fandme sådan en snorker-type, det er ulækker. Hedder du ikke Christoffer? Ja, jeg gør. Jeg gættede bare. Han er ikke i lang gang, jeg siger det bare. Jeg er ikke i lang Så er gang. det noget, jeg gættede bare. Hvor er det fucking homo? Ja. Vil Hold din du kæft, mand. Fucking bøs. Vil du knippe mig, eller hvad? Bastian, fuck du bare bøsser, du er, mand. Kom og leg med mig. Wombat han tænder på det her. Er du bange for mig? Kom så, du har lyst. Kom nu ned, din nar. Kom så, kom herop. Pusher, man er jo Kom her. kun af. Ej, han har polakker til at Nice, ikke Per. Se nu, se hvad der skete, du kom ikke op. Sebastian, hold din kæft, mand. Fucking fede dyr. Sebastian, ikke Sebastian. Nej, Sebastian, hold din kæft, fede dyr. du er en fed dude. Hvad siger du? Jeg kan altså have fede dyr, ikke fede hunde, vel? Hold din kæft. Hold kæft, hvad er det? Fucking fede dyr, mand. Du sutter. Ja, jeg er mega fed, så jeg sidder bare på knæ dagen der. Det sagde hun også i går. XD. Ja, det sagde din mor også. XD! Det sagde man i 3. klasse. Det er bare stadig sjovt at sige. Hvad er det for noget, det her henne? Går Markus H. Det så i 3. klasse. Velkommen til 3. klasse alle sammen. Det med mørke stemmer, det er lærerne, og så de lyse stemmer, det er sådan eleverne. I dag skal vi lære lidt historie. Jeg skal da ikke være skæmmer, hvad taler du om? Jeg vil gerne være seksualundervisningslæreren. Vi fik seksualundervisning i tirsdags. Shut the fuck up.
Det var fucking Jeg fedt. gik privat Santa er en nazi-opfindelse. Ej, hallo, vi må... Pas nu på, ellers trigger vi svenskere. Bastian, kan du ikke lige lukke røven i øjeblik? Bastian, tag nu slå rundt om Ellers så halsen stik og din hovedet. mikrofon op i røv, ligesom alle andre. Skal vi ikke alle sammen få Sebastian bandet? Ja, for en bandet. Alle sammen report Bastian. Ja, kom, vi caller admin på ham. Jeg var flydsmæssigt, jeg kan ikke lukke. Så mange. Fucking Hey Bastian, det var også det din søster sagde i går. Hovedet lige nu. Det er dejligt. Nej, hun sagde, wow. Så det gjorde hun sgu egentlig også. Jeg ved ikke, kniv har polakker. Nej, hold kæft, Kys men mig! fucking fedt. Og købt den for sorte penge. Ja. Og købt den for polsk. Jeg døde ikke i lang gang. Shut up, Yes, fucking faktisk. lies. Polakker. Købt den for polske penge. Hvad siger du, hvad? Siger du, jeg er sort, eller hvad? Er du fucking racist? Polakker. Har du købt den for Er sorte du penge? autist, eller hvad? Er du autist, hva'? Prøv at høre. Autisme og ateisme, det er det samme. Hvis de gør penge på polske penge, det hedder Hvis sorte. du godt, du er adopteret, mand. Luk Ja, op. det er godt. Vi har en gris i chatten. Vi har en lille sød marcipangris i chatten. Er du seriøs? Er Fik det mig kraftigt Benjamin? med til at falde ned, mand. Spil det. Jeg skal ikke lide det ned. Må jeg gerne massere dig? Må jeg massere dig? Ja, du må gerne acceptere. Hvad vil du, Nis? Luk røven. Luk nu røven, Bastian. Er ikke en anden, der Shut the fucking up. Shut the fuck up. Miss, jeg beklager, jeg er meget ked af, jeg har gjort noget. Jeg er meget ked af, jeg har gjort noget, Miss. Er du Apple henne? Nej, jeg er ikke. Nej, hey, bøllemissen. Hvem var det så Oj, op og hallo, svar? hallo. Se, chat, han skrev det til dig, Bøllemis. Jeg har muted de fleste af dem. Hallo, Bøllemis. Bøllemis, kig i chat. Se, hvad Bastian han skrev til dig. Fed, mand. Selvfølgelig er en lille mand. Fucking svært. Nej, han fik den. Nej, han er ikke forbandet. Han er noget i det. Hallo, hvorfor skal ham der sur mutes? Ja, det forstår Det jeg er kun heller. der sidder og råber og skriger. Han sagde bare, at han skulle lukke røven, ham der Bastian. Ja, men han skal ikke sidde og råbe det. Bøllemis. Han har bare lidt dårlig mikrofon, jo. Bøllemis. Nej, det han sad og råbte, det er fint, jeg er ikke så meget glad. Bøllefis. Bøllemis. Så, Bøllemis. hvad? Hej. Jeg elsker dig. Jeg skal starte. Gøy. Jeg synes, du skal mute dem. Jeg synes, du skal mute dem. Hørte du det? Han kaldte os bøsser. At man Alle ikke har sammen. lov til at være, som man vil i sit eget land. Jeg prøver at lakke. Næste gang så har man siddet og råbt og skrig som en lille pige. Så nu skulle jeg bare noget, der hører, der sidder og råber og skriger. Mig? Jeg har hørt dig godt sidde og råbe og skrige. Eller sidde og råbe af en dreng. Skal han have Oh boy. Det siger min mor også, jeg er så god til. Og hvem var der sagde, han skulle mute? Nå, der sagde, han skulle mute. Var det dig? Hvad for en? Hvad? Ja, fuck, hvor dejligt ham der er tyk der. Du skal ikke blande dig med at tage en beslutning. Har du fundet en ny kniv? Der er problemer. Dig, du. Der er en problem, Miss, der har du fundet en ny bliver kniv? Det der, det er ikke engang, det er ikke rust, det der, det er jo en orange kniv. Miss, har du fundet en ny kniv? Orange. Det er fordi, jeg har problemer med det der betting site, jeg kører ind på, jeg fik breakthrough. Så jeg har været på arbejde eller sådan noget, der har taget dem 6 timer, 7 timer til at skrive noget support, og nu vi fikset problemet. Det var bare noget, der har været på hele deres side. Fedt. Fuck, det er klamt det der, Så har Warrior. vi fikset det, og så er Undskyld, det ja. nogle ting. Ja, tak. Der er så meget nyt tilbage. Nej, jeg håber, du gør nu. Shit. Fuck, det er en vild smoke. Fuck, det er en vild smoke. Det var tak. Jeg er fucking kendt det, men jeg ved. Senere så. Var jorden sjov at kigge? Nej. Nej. Fuck, er det der sidder?
Det er i hvert fald ikke mig, der sidder og spiser chips og bliver rigtig tyk. Du larmer fucker meget. Så skal de holde dig for dig selv, så... Jeg kan det fandme svært ikke se noget. Skal vi knife, kom. Nej, vi knifer, kom. Ja, men vad fan, hur unga? Han kan få dig, En svensker, en svensk. Ja. Okay. Han er faktisk rigtig god til dansk, ham der er sur der. Okay, jeg er ligeglad om de på svensk eller dansk sur. Hvis du siger en lort igen, så bander jeg dig. Ved du godt, hvad han lige sagde faktisk? Ja. Jeg forstår godt svensk. Gør du også svensk? Udmærket. Det gør jeg faktisk også. Når de bander en, så er det godt både nemt at fortælle, hvad det er, for to sviner hele tiden til, så jeg ved, at jeg bander. Han sagde, horunge. Endelig nu kan jeg se noget. Ja, det er også. Det er slet ikke det samme som der på det. Så kan jeg have Warrior FK eller hvad? Det tror jeg ikke. Det tager som nej. Ej, det behøver jeg ikke. Hvad? Hvad sagde du? Jeg tror, du er FK. Jeg kunne ikke, jeg kunne fandme ikke lige se noget. Er det blevet blind? Ja, Yeah. deltids. Deltidsblind. Det er godt nok sjovt, hvordan en tradebot for sådan en site ikke, den kan have det en. Det er jo godt nok mærkeligt. Ja, det kan den heller ikke. Nej. Men det skulle lavet som de kan. Og det værste er, at de faktisk tjener penge på det, fordi folk tror på det. Ja. Det er så dumt. Jeg forstår, hvordan folk kan tro på, at en bot, den så skriver til dig, at den kan nogle skins tilbage. Eller hvad købe noget skins af dig. Hvis det er en bot, der sidder og ikke og beder dig om skins, altså. En bot på en betting site. En bot på en betting site, den er programmeret til ikke sådan kan. Der er jo ikke 18. Det er sådan lavet til, der den tager for trader med. Det er det eneste, den kan. Hvem fanden droppede bomben for? Det var der. Det er nogen, der gjorde. Ej, det kan jeg sagt, men jeg godt se. Det er også lige meget, du ved. Jamen, vi synes ikke, det kunne være ved. Men hvor med? Ja. Ja, den kan Kagen læse. kommer fandme ind. Åh, Jeg kan godt lide romkugler. jeg kan godt lide romkugle, men okay. Hvor fanden kom det egentlig lige fra? Ej, skal jeg komme tilbage nu? Hvis jeg trænger en kæde, så kommer noget i blå. Jeg kan godt lide romkugle. Ja, kagen kommer han ind. Han kommer her fandme ind. Nej. Jeg kan godt lide romkugler. Nej, var det dig, mand? Jeg troede, det var min teammate. Jeg var lige om bag ved dig, hvor jeg missede 4 Jeg troede, det var min skud. teammate, for helvede. Jeg missede 4 skud. Det må du fandme undskylde. For helvede. Jeg så ham fandme ikke. Nej, du stod der og Jeg sagde, man godt se. Det er bare det der med at skyde fra. Så skyder ham der. Det der med at skyde, det er også pisse svært, jo. Jeg missede 4 skud i videoen, de er i gang for at bare tjekke det. Tak skal du have. Bøllemissen. Vil jeg ikke lige prøve at sige noget sjovt i chatten? Kom der, hvad der er. Første haps. Nej, hvor er det nu. Det var bare lige for til at være sådan lidt misundelig. Jamen, vad fan. Hov, han Ej, sagde for noget helvede. ondt. Døde mig det der. Fuck, det var træls det der. Nej, tyver. Jeg blev ramt af 3. Jeg blev ramt af granat, og jeg blev ramt af en med det kæv, og så blev Det var min granat. Du ser på bomber. Du skal nok komme og se min AV. Du skal se, hvor black. Hvor var du? Sorten er her. Ja, hvor er du? Ja. Unge. Prøv at se, hvor ødelagt den er, mand. Jeg skal lige finde noget lys. Holy shit, den er oh my god, den er battlescar, Jesus. Du kan købe den. Jeg kan desværre ikke lide sorte mennesker. Det var bare mig for helvede, det var bare mig. Hvor skal du have sagt? Hvor meget koster en battlecard? Koster den ikke $11 eller sådan noget? Men undskyld spørge mig, hvorfor Hvad er i det for en verden navy, du har? tillader du at lave sådan en clan join den her, hvad den hedder, bane? Hvad? Eller hvad? Hvad er der galt med Kuku Slan der? Der Hvad står er ikke condition noget der? Clan? der står ikke nogen steder, du ikke må. Der er ikke noget der står ikke nogen steder, du ikke må. Hallo, dig der. Der er bøllemissen der, hvad for en AB har du? En meget black.
Bare... Var den live? Er du død? Nej, der er ikke. Hvordan jeg skyder lige hurtigt, så skal du se den. Kom. Okay, det kunne du så ikke. Hvordan? Okay, jeg stod bag væggen på min skærm. What the fuck? Wombat. Ja. Hvad siger du? Den koster 30. Væk. Det er tæt på min bud. Fuck, det var ellers vildt, det one-tap der. Jeg kan sgu ikke kunne LK, jeg vil gerne have min Safari Mesh. Jeg vil gerne have sådan en AV, Nej, faktisk. Jeg har også sagt, så længe du har alle de fucking skins. Jeg har ikke Skal vi ikke have noget bajer i dag? Nå jo, Hallo, fint. hvornår får jeg den bajer der? Når du kommer Hvad er bajer. den bajer? Jeg er Må fandme... jeg ikke hellere få et skin? Murray, er du stadig i gang? Nej. Undskyld, hvad sagde du? Er du stadig i gang for i går af? Ja, jeg har noget vodka, det hele har. Oh my god. Jeg har den rigtige Altså, sodavand, den her gang. jeg har lige siddet og talt som en anden admin inde på Søge, for Men han jeg har siger lidt altså, bajerværk at det endnu. er sådan noget der er strafbart. Hallo, dig der er Wombat. Hvad? Wombat. Han hedder Destroy. Hvad hedder han? Destroy. Tror jeg. Jeg har ikke fået det at vide, der står jeg ikke på. Hvad skal jeg sige? Kender jeg ikke godt det der med, at man rammer en, men rammer ham bare ikke. Why talk so much? Hallo, Wombat. Nej, It's, Destroy siger, at it's ikke a må være højhus, racist Wombat. inde på serveren. Men de er jo ikke racistiske. Ja. Sagt noget racistisk, hvad de hedder det. Og ikke de bliver racistiske. Hallo, Jo, men der er stadig racistisk ved Giggamer.dk. Hvad Hvad? Jeg synes også, det er meget racistisk, du hedder Gig, fordi det kan jeg ikke lide. Jeg hedder Gig til mellemnavn, så det kan jeg ikke lide. Du skal skifte navn så. Okay, kan du fortælle mig en god grund? Altså, jeg har en metode, Jeg føler, det er racistisk, hvis du hedder Gig. Altså, jeg føler, at racistisk er med i en gruppe, som handler om, det handler om, at de går rundt i USA, alle mulige sorte, og smadrer sådan de sorte, inklusive, Hallo, dig der er gamer der, kan du ikke bare lige være stille bare lidt? Fordi jeg gik. Du tager sådan noget, mand. Gik. Gå her. Hvem er du overhovedet? Jeg har aldrig nogen. Første og på andet, jeg kan ikke gøre noget ved. Jamen, det er fordi, jeg har ikke mest af det, Hallo, Wombat, må jeg ikke få et skin i stedet for den bajer der? Det er ikke min fejl. Måske et euro skin. Han kender, altså. Men Jeg altså, ved ikke, om nu- det destroyer er, så jeg kan ikke sidde og prøv sige det, ja. Altså, Ved du, uden at destroyer? nej, det gør Nå, spiller du uden på Søge? nej, det gør jeg ikke. Jesus er en myte. Jeg er admin herinde. For det er gik, hvis, altså, det er jo, altså, du skal til at, hvis det er sådan nogle småting, hvis det er sådan nogle småting, man skal gå op i, så skal man til at, så skal du hele tiden gå og gøre et eller andet, finde på en nøje søger, altså. Jeg synes, det er racistisk, fordi du har tagget dit navn. Kan du ikke bare komme videre? Prøv her. Hvis du sidder det der, ikke, så er du med, så er du en af de der, der er med til at ødelægge serveren fuldstændig, fordi folk har de her Okay, så står der med din fine mund. Altså, jeg spiller fast herinde. Du ødelægger serveren, hvis de ikke må have det, fordi mange af dem, der hedder, der har sådan Der kom lige til at nakke tag. dit kill. Så hvis de ikke må have det, så kommer de ikke igen, altså. Og så ved jeg, at de faste spillere, vi har. Men så må du få Men nu skal jeg lige fortælle, hvad der ødelægger serveren. Det er for det meste Jeg synes, det der snakker taler lidt for altså seriøst. Gæk. Ja. Hallo, gamer. Hallo, please stop snak alle sammen, mand. Det er kraftigt med træls øre på hele tiden. Det er rigtig klart. Kan vi ikke lave sådan 10 minutter? Bare lige... Polak på den. Jeg skal sige det til dem. Gæk, du kunne gøre det, så find en head-admin til mig, og så fortæl mig det. Jeg tager ikke dit ord, jeg kender dig ikke. Hallo, Gig. Jeg vil gerne have lov at sige, hvis du seriøst skal sidde og gå op i det der, så synes jeg, du skal finde en anden server at spille på. Okay, ved du hvad, jeg skriver lige til egen, hvor jeg spørger mig om det. Ja, fordi jeg sidder og taler med en anden admin lige nu, og han har lige bedt om navnet på dig. Hallo, Gig. Hvis det er så vigtigt for dig, ikke, så synes jeg bare, du skal lige på serveren. Jeg er fast her. Jeg har aldrig fået det ud. Hvad skriver du det til? Guys, tag jer sammen! Gæk. Vi gider ikke høre på det pis. For helvede altså, hvor gammel er I lige? 23, eller nej, det ved jeg ikke. 3 år gammel. 11. Holder Polak, jeg sidder på vrede 10 her. Hej, Vis. Hallo. Hvor sidder du og snakker med ham henne? Jeg vil gerne snakke med Okay, følge mig, synes du så måske racisme er en god eller en dårlig ting? jeg kan ikke, hvis det er folks holdning, så må de have deres holdning på sig selv.
Dude. Hvis de må have deres holdning for dem selv, skal de ikke direkte gå ind og hedde det i en fucking klan. Prøv lige. Altså helt ærligt, sådan er højhus, altså. Vil man leve med det, altså, sådan er det. Altså, du kan ikke gå rundt, hvis vi... Jeg tror godt, jeg ved, hvordan højhus er. Nej, det gør du så ikke, kan jeg så høre. Jo, jeg kender den inde på en anden højhus. Hvad er det for en? Ja, det må jeg nok ikke sige, eftersom det nok ville tælle som lidt reklame. Dude. Altså, dude, sidder du også og smider folk ud for at have sådan en klantek der? Nej, jeg så advarer dem for det. Advarer du dem for det? Ja. Seriøst, jeg kan fuldstændig Dude, der er jo ikke nogen, der er stødt. Der er jo ikke nogen, der er stødt over det overhovedet. Altså, du kan se, der er jo ikke... Der er nogen, der har sagt det nu. Det ved jeg ikke. Det eneste, der har kommenteret det er dig. Det eneste, der så kommenterer det. Jeg har aldrig hørt nogen kommentere det om det før. Altså... Hvad for noget? Jeg har en daglig, og jeg har aldrig fået noget videre, end jeg ikke engang er ude. Jeg har været inde på... Altså, de fleste... Der jeg har spillet på, der er aldrig nogensinde haft nogen som helst, der har sagt noget omkring det. Nå. Aldrig. Er færdig nu, jeg har fået hovedpine. Undskyld, Beast. Men altså, det var lidt... Beast. Beast, skal jeg sende hovedpinespil? Må du gerne. Det bliver til langt om kampen, tror jeg. Eller det kommer an på, hvordan du sender den sådan dybt seriøst. På snor. Ja, så går der i hvert fald en måned, før han har den. Jesus. Nærmere et år. Cirka. Skidtes vi stadig. Fuck, det var heldigt, det der Retardito. Hey, okay, har du set, hvad jeg har i hånden? Jeg kan godt se det. Hvad har du i hånden? Den er fin. Lad mig se, hvad du har i hånden. Stop. Halløj. Undskyld. Skal men den har for mange scratches. Jamen, jeg fik den i fødselsdagsgave, så jeg har ikke noget at klage over. Jeg kan godt lide min. Kan du lide min? Kig på den. Kig på den, hør hvad den siger. Kan du lide min? Jeg har sådan lyst til at hoppe over. Single for life er din kniv statue. Hvad? Er din kniv statue? Nå, okay. Ja, vi har lige fået den, så det er sådan lidt... Der er ikke nogen, der kan statue, altså, det er over, den vil jeg gerne have haft. Sorry. Min fyr for dig. Det går lige fjams. Fuck, det er travlt til at sidde og høre på. Jeg er one-tapper. Miss, hvad fandt du ud af? Nej. Miss, skal jeg skifte tag eller hvad? Nu kæft, det er det heldigt, mand. Han gjorde det også sidste runde. Han er nede lang gang. Seriøst, jeg håber ikke det der. What the fuck? Hey, bølge, Miss. Det er ingen ildflamme, man har. Det vil vi ikke have. Prøv lige at kaste over den til mig. Nå, Warrior, du kunne net rank højere mig. Var det hurtigt? Jeg skal... Det ved jeg så ikke. Never mind. Jeg reddede dig, dude. Jeg reddede dig. Wait, what? No mind. Jeg skal ikke have taget sådan af. Lige ved bølgen igen. Man kan dammit. Nej, ja, det gjorde han. Hvem blev bandet? Prøv at se Beast, prøv at se. For helvede lys. Det er enige om den dobbler, ikke? Når man står ved siden af der, så ligner det altså en fucking marble fade. Hvordan kan det ligne en marble fade? Det ved jeg ikke. Det er lidt en fire nice. Okay, hvis det var det, så er jeg godt nok klar. Fejsen er. Fejsen nej? Hvad? Fejsen er. Jeg kan slet ikke tale, mand. Fejsen fejler. Jeg ikke vil skyde. Ja, Retardino. Gå ud og hænge der, eller sådan noget så. Det lyder som en fornuftig plan. Det lyder som en dårlig plan. Det ser mig helt af. Jamen... Ja. Men det er jo det, hvor mange bajer har du så fået i dag? Hvor mange kom du op på en kasse egentlig? Sædes de at findes? Det ved jeg faktisk slet ikke, men jeg har drukket en masse bajer tidligere. Og så har jeg vodka lige nu. For helvede. Den er sgu da rimelig lækker Beast.
knæeren? Ja. Jeg tror, at jeg bare fik den af en af mine venner, så... Okay, så er det fedt. Men har du fødselsdag? Nej, det er fordi det